Nivlerne, der efter længere tids fravær, er du endelig tilbage på, på Grønsværen igen. Hvordan føles det? Jo, det er jo dejligt. Det har været lang tid, et halvt år næsten, hvor jeg slet ikke har været med drengene på træningsbanen eller noget, så det har været frustrerende, og så lige så frustrerende som det er i den periode, lige så dejligt er det, og hver dag, når man går ud, og ja, glæden den er der bare igen, og man har lyst til at træne, så det, jeg nyder det lige nu. Fedt. Nu fik du nogle minutter i benene i tirsdags mod Randers FC. Hvordan var det? Jo, det er jo også en stor del af det at komme tilbage, det at få nogle minutter. Det giver ligesom, eller det er det, man sådan træner frem mod, og så giver de minutter her bare ekstra godt i benene. Og jeg har en formodning om, at jeg skal kunne komme op og spille 90 minutter igen. Og det tager lidt tid, men det, jeg tror, det var cirka 60 mod Randers og 60 gode, så jeg er glad og bygger på hele tiden. Klasse. Tak for det. Ja, selv tak.